Hej alle sammen. Ja, i dag skal vi lave en video. I kan nok se på overskriften, hvad den hedder. Og ja, og det går egentlig ud på, at vi har nogle spørgsmål, og så hvis I ikke vidste det, ikke? Og så skal vi sådan sige for eksempel... Jeg ved, at du gå ind, og det er for eksempel eller et eller andet. Så skal vi enten mig, det er mig, og det er Ine. Så ja, der er nogle spørgsmål herinde. Vi har selv lavet 3 eller 4 eller sådan noget. Og så har vi også haft noget inspiration for nogle andre YouTuber. Julia og Sofia. Den hedder bare Ida eller Julia. Ja, okay. Det var det så. Okay. Hvem græder mest i filmen? Jeg skal lige se. Ja, er du klar? Ja, 3, 2, 1. Jeg kunne bare ikke forestille mig, at jeg sidder og græder i en film. Jeg kan ikke forestille mig, at jeg græder. Nej, det kunne jeg heller ikke. Det ville bare sidde sådan stoneface, og så hvis der skete noget, så er det bare... Det er virkelig. Okay. Hvem kunne finde på at prutte i en bus? Altså sådan i en offentlig bus. 3, 2, 1. Det kunne jeg ikke finde på. Altså, hvis jeg kunne lave en lydvæg, så havde jeg gjort. Nej, jeg tror ikke, der var nogen af os, der kunne finde på det. Sådan, men det ville nok mest være mig. Ja. Okay. Hvem er den største bandit? Okay, hvem er også den mest ballade? Ja, så jeg skal det. 3, 2, 1. Det er sådan begge. Det er ikke sådan ballade. Ballade. Kom til sådan en ja. Okay. Hvem er svær at vække? Det ved vi alle sammen. Det er så meget. Hun kan ikke stoppe om morgenen. Okay, hvem bruger længst tid om morgenen? Ved du det? Ja. 3, 2, 1. Hun er sygt svært at vække. Hvis jeg går sådan 20 minutter over 7, så går hun sådan 45 eller sådan noget. Altså det er sådan normalt tid. 45. Ja, så 40. Okay. Det 6. spørgsmål. Det er, hvem har det største pengeforbrug? 3, 2, 1. Hvem glæder sig mest til skolen? 3, 2, 1. Sofie, jeg gør ikke så. Okay. Nu kommer der sådan lidt det samme spørgsmål. Hvem kan bedst lide at gå i skole? 3, 2, 1. Sofie. Jeg elsker bare idræt. Altså, mit yndlingsfag er idræt og matematik, har du sådan, og fælderterne. Og nogle gange engelsk. Det kommer ind på, om han er sur eller sjov. Nej, sur eller glad den dag. Han er sur, så er det sjovt at have engelsk. Okay. Hvem er smidigst? 3, 2, 1. Jeg kan ingenting. Jo. Nej, ikke mere. Okay. Hvem har flest penge? 3, 2, 1.
Okay, hvem er mest på telefonen? 3, 2... Det er vi begge to. Ja, sådan... Det er vi begge to. Sådan, der er ikke en, der er mere asocial end den anden. Ja. Når vi er egentlig kun lavet 13 spørgsmål, så... Det her det er det sidste spørgsmål. Okay. Hvem tegner pænest? Sofie. Nej, jeg kan ikke tegne. Jeg kan ikke finde ud af at tegne. Det er Emma. Nej. Nu prøver at tegne. Kom, de skal se. Jeg kan ikke tegne. Så hvis jeg prøver at tegne pænt, du selv prøver at ringe til min mor. Hun synes, jeg tegner af helvede til. Jeg prøvede engang så tegne en tegning til hende. Hun smed ned, fordi hun synes, hun var simpelthen så grim. Ja, min mor. Ja, det er kun sådan et år siden, eller sådan, at jeg prøvede at gøre mig god. Så gav jeg en tegning til hende, fordi jeg troede, hun ville hænge her på køleskabet. Og så tænkte jeg bare, okay, så tegner jeg. Så skal vi så tegne. Vi skal tegne kaninen. Det kan jeg sgu da slet ikke ud af. Men jeg sagde bare et eller andet random. Okay. Jeg tager min sort. Ej, jeg tager min. Hvad får jeg lige at gøre sådan her? Prøv. Og så tager jeg mig over. Okay, nu vil jeg prøve at tegne kaninen. Vi tager den for hurtigt, så er jeg.